Hej. Jeg vil gerne snakke om en bog. En bog, som omhandler mord. Tyveri. Arbejde på højeste niveau. Spansk ild, skrevet af Wouter van Maastricht og udgivet af forlaget Cicero. Bogen handler om Evan Sharpe, en tolk i den hollandske hær, som prøver at finde ud af, hvem det er, der bliver ved med at slå byen Maastrichts indbyggere ihjel. Bogen omhandler også krigen mellem Holland og Spanien. Jeg kan klart anbefale bogen til børn over 12 år. Bogen kan lånes på Centralbiblioteket